Marselisborg hed købmandens herregård, og Marselisborg Slot er bygget i 1900 på samme område. Her bor den kongelige familie ofte om sommeren, og den kongelige livgarde står vagt. Når garderne nu går ud på postruten i deres blå uniformer, som er meget flotte, især for tilskuerne, så er det kun for at se flot ud. De har faktisk også nogle reelle opgaver. Meningen med postruten det er, at de skal kontrollere, at der kommer nogen uvedkommende ind til slottet, og så standse disse personer, hvis der endelig skulle være nogen, der virker mistænksomme, og skride ind over for disse. Enten ved at henvise folk ned til sergeanten, eller ved anvendelse af magt, dog altid med den hensigt at bruge mindst mulig magt overfor vedkommende. Garderen kan i sidste ende skride ind med at bruge sit gevær, det vil sige, at han kan affyre et skud. Men der er så en bestemt procedure, man skal følge, det vil sige, at man må ikke skyde direkte på manden først. Man skal råbe ham an, og hvis han ikke vil stoppe, så må man så afgive et varselsskud først, og se om det hjælper, og så i den sidste ende skride ind, og så skyde efter manden. Af departementskommandøren, der får jeg en inspektionsordre, som jeg skal ud og inspicere 2 gange i løbet af natten inden for et bestemt tidsrum. Og der tager jeg så min natudrustning på, jeg tager min garnitionshue på, og den livrem og maskinpistol og radio. Og så tager jeg så en garder med rundt os. Han kommer også med ud og kigger, når vi inspicerer. Og det er rent, hvis der skulle blive en sag ud af et eller andet, en garder, som ikke gør, som man skal på sin rute, at der så er et vidne til. Det er ikke noget sikkerhedsmæssigt, men altså det er derfor. Men altså, min maskinpistol har jeg med, således at jeg også har noget. Hun er for flad. Ja. Vagt! Vagt! Ja. Koncentrere. Køb! Ja, det starter om morgenen kl. 6:30, hvor vi bliver vækket af inspektionshaven her over i Aarhus. Og kl. 8, der har vi flaghejsninger ude. Der er jo forskellige ting i vores vagtudrustning, altså der skal pushes. Der er både vores sabelskede, vores sabel, messingen på sablen, vores vagttaske, vores meget berømte vagttaske, som adskillige turister og folk, de tror, at det er lak, den består af. Men det er altså ikke lak, det består af et meget stort lag kiwi, som man påsmører, altså starter med at blanke den af med en nylonbørste, og så begynder man at smøre kiwi med vat og vand, således at man til sidst får sådan en meget blank overflade. Man siger, at en rigtig pæn vagttaske, den kræver cirka 40 timer meget intenst arbejde, inden at den er, som den skal være. Og altså det er noget, som der bliver sat stor vægt på herinde, det er altså, at vagttasken, den er i orden. Det er altså også kun en pyntegenstand. Det er ikke en, der bliver brugt til noget som helst, altså hverken ammunition eller noget. Den må hverken åbnes eller næsten berøres. Det kan den ikke holde til. Klokken 11:30 stiller vi herude, hvor vi skal stille til kontrol og opladning og sådan noget. Og der starter vi med at kontrollere, om vores pudsninger er i orden, og vi er velstrøget, og stod brandvagten rundt og
tager nullermænd af sig. Og derefter så bliver man ladt op uden patron i kammeret og sikre, at man har sikret sit gevær. Og derefter så deler man ind i marchkolonner og gør klar til afmarch. Nu når man starter her hjemmefra og skal ned på vagten, så spytter man i handskerne. Derfor, når der bliver kommanderet gevær i hvil, så er det meget glat, fordi der er træ på gevær, og så smutter det. Og der skal gerne være ens takt over. Og så, hvis alle de har våde handsker, så får de også væk geværen. Se, lige. Øj! Gevær over. Væk! March, kolonne, højre. Sving! Parade! March! Parade! Hold! Til højre ret! Se! Lige! Hold! Parade! March! Hold! Linje venstre. Væk! Hold! Bag! Hold! Hold! Til højre ret! Sænk lige. Hold! Dermed. Hold! Det er jo lige godt, om det er i sol eller det er i regn. Det er året rundt, at vi går vagt. Og det kan jo samtidig være lidt koldt, fordi uniformen er ikke anderledes, hvad enten det er vinter eller det er sommer. Det er den samme uniform, vi bruger. Det er noget meget tykt uldstof, så den kan af til at være ret varm, især her om sommeren, hvor solen den står højt. Der kan der blive op til 80 grader i vores bjørn. Ja, så har vi så de 2 timer vagt, hvor man går derude. Der findes jo så de 3 steder, hvor man går op ved slot og en nede ved hovedvagten. Gevær i væk! Afløsen! March! Man skal gå 10 minutter og stå 5 minutter, skiftevis de 2 timer der. Og
Ja, de 10 minutter, hvor man går, der går man frem og tilbage af en vis fastlagt rute, som er lavet for, at man kan kontrollere området omkring slottet. Når man går 10 minutter, så vil man gerne stå 5 minutter. Men det bliver man også træt af, så har man lyst til at gå 10 minutter igen. Så de 2 timer, de forsvinder sådan set. Men man har også en del at holde øje med. Fordi der må overhovedet ikke komme nogen inden for slottets område. Det er jo sådan, at der er visse forholdsregler, vi tager, hvis at der er nogen, som trænger sig ind på det område, vi holder vagt for. Altså, hvis en person nærmer sig, så har vi jo regler om, at vi skal råbe ham an. Vi råber først holdt, hvem det er. Og derefter, hvis personen ikke reagerer på det, så råber vi holdt eller jeg skyder. Og reagerer personen stadigvæk ikke, så fyrer vi et advarselsskud af i luften. Og sker det stadigvæk ikke, så må vi jo så ikke til at skyde personen i benene. Kaptajn, aftrænet vagtkommandør melder, vagten overdraget, posterne inddraget, skillekappe, skillehus efterset, alt i orden inden at bemærke. Herre tegn, tilsvarende vagten er melder, vagten overtaget, posterne udstillet, skillekappe, skillehus efterset, alt i orden inden at bemærke. På vores vagt, som var 24 timer nede i vagten, der har man skiftevis 2 timer vagt og 4 timer fri. Når man kommer ind fra vagten, så skal man ind og vedligeholde sine ting, så det altid ser godt ud. Og man skal have spist, og der er alle mulige andre ting. Der er alvor bag det, vi går og laver her, fordi det er slet ikke for sjov, at vi går vagt. Der hviler et stort ansvar på en garder, når han går vagt.